Ah, Wie Bin weg da. Oder wie ich bin, Sektor. Das am Fall müssen wir schon. Das sind aber meine. Also ja, ich nochmal, es geht bei dieser Set auf was. Jonathan? Ja, voll in der Ja? Mitte. Ja? Ja? Ja, damit ich. Ska vi spela? Wer Vi das bin direkt bin. klar. Nej, jag har faktiskt lite vibus här. Vibus Det er forfærdelig meget motion, så jeg tænker bare sådan Jamen, der er lidt rodet, fordi jeg er rodet. Så Der er rydder du lidt ikke noget rodet, mere? fordi du er ved at rydde op. Ja, man er nødt til at rode lidt for at rydde op. Det er hver, alle de der kasser, der jeg er i gang med. Den er plads til alle de ting, der skal være. Se ud til siden, så kan du sagtens være Ja, der. det er ikke. Uanset hvad, så har du mere plads end i Samuel. Ja, det Jeg har du ret. har også lidt for lidt plads. Bare lige Lige meget hvad jeg gør, så har jeg mere plads end Samuel. Altså, det har alle. Det er alle. Altså, jeg spurgte dig, Samuel, om vi skulle flytte ud sammen, og du skal ikke. Nej, jeg han flytter ikke ligger ud med sammen hjemme for sin mere mor. plads. Nej, du flytter ud for at være Hvorfor sammen. flytter jeg ud for at Du flytter ud for at være sammen med mig. Tror han er med Du siger, sammen. du ikke kan flytte fra din mor, Min så mor og Jonathan. skal du have, så du siger, at du bare vil efterlade Jonathan helt alene. Har ikke samme ansvar til han er helt Jonathan alene som min nu. mor. Jo, du har. Nej. Jeg er din mor. I am your Okay, mom. mor. Okay, mor. Og du har det bare med at komme her ud, ikke? Ja. Er det lige nu? Ja. Altså, får du røv fuld. Det har min mor aldrig sagt. Så røvslikker jeg dig. Det kunne lyde dejligt. Oh shit, det døde lige inde. Og sidst jeg det gjorde det, det var dengang jeg blev rapet ude i skoven. Det var fyldigt. Gode tider. Gode tider. Nå, nu har jeg sat min pauseskærm på ind på hvad er det bedste pauseskærm? Det er jo ikke, hvor jeg spiller noget VR egentlig så. Det gør også, hvad jeg gør. Bare lige sæt det op. Nå, har jeg ikke sat det op, eller hvad? Nope, ikke til vores nye computer. Så hedder det... I Echo... Jeg kan også spille det andet spil. Jeg har ikke, hvad hedder det, Echo... Jeg har ikke downloadet, vi har ikke downloadet det. Men hvad, jeg tror måske, jeg mener Onward, Samuel. Nej, det er ikke... Nej, men hvad med det der... Hvad med det der... Vi spillede sidste gang med de Nå, der... Nå, Hover Junkies! Var det bare... Var det sådan... Limited eller var det free Nej, spiller? Det var fuldt vildt. Jeg vil i hvert fald hellere spille den, end at spille Spring Vector. Det er på en sektor, mener du hvad? Nej, hvad hedder det... Echo Arena, ikke? Mm. Ja. Der er jo kommet den der nye mode til Echo Combat. Nå ja, det bygger jeg næsten ikke bedre. Men jeg skal til at downloade det andet sektor. Ja. Jeg skal downloade alt shit'et. Desværre skal man betale for den del. Hvor meget koster det da? Det ved jeg ikke, jeg er ikke tjekket. Men er det det værd at betale for noget, som ikke engang er på den VR fucking headset, vi har? Ja. Ja. Agree one, det til Quack. Fordi det er bedre, det fordi man kan jo stadig spille det. Jeg køber det til Quack, jo. Du kan ikke. Kan du Crack? Multiplayer. Jeg køber det sådan en Quack ja, der. Jamen, nej, jeg tror jeg mener. Jeg tror det er fordi at vi kan det er ikke engang, det er jo ikke til HTC Vive, så det man skal til at købe det er det program der er det sætter. Ja. Yeah. Og så hvad med at det virker sådan ligesom der hvor man ikke rigtig er serveren ikke rigtig fungerer. Det ved jeg ikke. Det kan være de har fikset det. Det, er, det kan godt være. Så vi skal til at købe det for at finde ud. Nej, Echo Arena kan man jo godt spille uden at købe. Og ja, okay. På den måde. Og det er jo de samme server der kører over det. Det er bare ja, en anden så det er lorte server. Det er bare en anden det, gamer, det, der kommer Ubisoft på. Det er Ubisoft server. Det er ikke goddamn noget, det lyder Det er Ubisoft der... server. Jeg kunne ikke få det der Oculus til at virke i en eller anden grund. Oculus det Rift. Fik sådan en fejl. Oculus Rift. Ja, I havde nogle problemer sidste gang, når jeg satte op. Ja. Jeg havde ikke havde en lorte computer sidste gang, så. Ja, nok.
Nu kan jeg faktisk have, jeg kan både have mit